Jeg hedder Nicolas, og jeg er 22 år gammel. Jeg arbejder på Halifax i Valby. Ja, jamen altså, fordi jeg er fuldtid, så har jeg rigtig mange forårsvagter, og jeg har tørnen alene den første halvdel af vagten. Og ja, der passer jeg bare restauranten, og når der ikke er noget at lave, så gør jeg rent eller laver mine små dagsopgaver. Halifax er lidt en hippie-kultur. Folk er rigtig glade for at sørge for, at alle har det godt sammen med hinanden. Og det gælder både i arbejdssituationen, men også når man er fri. Så er det der med at blive og drikke en øl. Spille nogle spil og så videre. Det er noget, vi har lært rigtig meget. Så det er rigtig, rigtig hyggeligt. Og der er ikke nogen dårlige kollegaer. Der er kun hyggelige kollegaer. Jeg føler, at når man er på arbejde, så er det ens kollegaer. Når man er fri, så er det ens venner.